Ej, vi laver det samme klip. Er du klar, Rod? Jeg er klar. Er du? Nu er det tid. Nøj! Har vi dem? Oi. Er du klar? Jeg er klar. Er du først? Ja. Nej, vi gik ud. Nej, for helvede. Mine damer og herrer, det er blevet tid til den årlige knallertur. Ja. Vi står hjemme i din forældres have. Sammen med dem faktisk. Sammen med knallerterne. Ja. Som dig og din far har bygget på de sidste par måneder. Mest min far. I har satme gjort det godt. Han har gjort det godt. Han står gjort det skide godt, Bent. Prøv at se, hvad han står og kigger på. Han står helt stolt og kigger på dem. Jeg tænker, tør jeg virkelig lade Rasmus låne den nu? Det kommer han til. I år, der kører vi Sønderjylland rundt. Jeps. Vi vil i hvert fald prøve at se, hvor langt vi kan komme rundt. Ja. Og om ikke andet, så skal vi bare hygge os. Sidste år sov vi på hotel. I år sov vi i shelter. Vi skal tilbage til der, hvor vi startede. Vi skal tilbage til røerne. Ja. Så er vi sgu afsted. Kæft, det har jeg glædet mig til det her. Vi er på vej til Aabenraa. Det er der, vi satser på at finde en shelter. Og altid, når jeg tager ud og sover i det her shelter, spørger folk altid, hvordan finder man de her shelters? Hvor er de henne og så videre? Jeg går egentlig bare ind og googler og søger. Skal man lige tjekke regler og så videre? Nogle skal man booke, andre kan du bare komme til. Vi har ikke booket nogen på forhånd på den her tur. Så vi håber altså bare på, at der er ledigt. Der er cirka, der var det 78 km, tror jeg, der stod fra Holsted til Aabenraa. Så det er altså dagens etape. Klokken den er ved at være 2 om middagen, eftermiddagen. Så vi er fremme en gang i aften ved 6:30 tiden. Så har vi lige lavet et lille stop. Vi har jo lige fået sodavand med fra Bent og Linda, Christians forældre. Og nu har vi fundet en bænk, der ligger ved en sø. Så der skal vi sgu da lige sidde og nyde den. Vi har en time og tre kvarters kørsel tilbage af dagens rute. Og så er vi fremme ved shelteren. Men nu tager vi altså lige en pause. Kæft noget høhår, man får det her. Så er det godt at være tilbage på knallert. Ja, for fanden. Prøv at se, hvad det skinner, mand. Ja, men altså. Det er simpelthen nogle fede maskiner, hva'? Okay, Mr. Motorbike. Hvad så, Mr. Oil on the Hands? Hold kæft. Jamen, prøv at tænde den igen, og så... Du synes, det var efter, at jeg ville komme over det der lille bump der. Nå? Jamen, jeg hørte godt, den det lød som om den sprættede på en eller anden måde. Ja. Nu er vi jo ikke nogle motorgenier. Nej. Hverken mig eller Christian, men... Det der, det lyder underligt. Christians knallert begyndte lige pludselig at lyde meget mærkeligt. Så nu er vi stoppet. Vi skal lige se, hvad fanden der foregår. Ja. Okay. Det er det. Kan du se det? Okay, den er ret... Det er det. Udstødning er fandme løs. Den er sgu lidt løs. Ja. Du sagde, må det smøre os op, du. Vi tager en møtrik fra bagagebæret, som passer på udstødningen. Så kan vi skrue den fast, køre videre, og så kommer Bent ned med nogle flere møtrikker, så vi kan spænde bagagebæret ordentligt fast igen, hvor vi jo tager en møtrik fra. Så det er planen. Det prøver vi nu. Så er vi ved at være der. Vi trækker lige knaller den det sidste stykke, fordi nu er vi kommet ind i skoven, der må man ikke køre. Det respekterer vi selvfølgelig. Jeg håber fandme, at den er ledig, den her shelter.
Den kunne ikke rigtig bookes, så vidt jeg kunne se. Men det er altid en god idé at tjekke op på. Fordi nogle gange går man altså lidt forgæves. Men vi krydser fingre. Den er optaget. Nå. Jamen, der var sgu fuldt booket. Der var nogle tyske turister, som havde været lidt hurtigere end os. Nu er klokken også ved at være 7:30. Vi sgu. Er den det? Ja, den er gået lidt over tid i forhold til, hvad der var planen. Okay, den er 8 minutter i 8. Ej. Nu skal vi lige finde ud af, hvad fanden vi gør, fordi lige nu, der er vi strandet i åben råd. Vi er seriøst screwed lige nu. Kan I ikke bare tage os med hjem? Vi gider ikke mere. Du får jeg lov til. Åh, og satan. Der er nogle tyskere dernede. Ja. Så det kan vi sgu ikke. Nej. Hvor har I så fundet ud af, hvor I løber af hen? Der er noget, hvad er det, 4,7 km væk. Ja. Vi skal lige finde ud af noget med noget booking og sådan noget. Altså også sådan, hvad hedder det, et gaber mere eller noget? En udstødning? Ja. Ja. Altså, jeg kan ikke, jeg er spændt bare lige, der møtter jo lidt i her til på. Jo, tak. Hey, hey. Hej. Er den good to go, Rod? Vi skal sgu sove på Hotel Europa. Okay. Altså, den blev lidt dyrere. Men det er inklusive morgenmad i morgen. Nå, okay. Altså, nu kan det godt være, at vi skal sove på hotel. Men vi er outdoor, ikke? Ja, det er fandme et ræstebord. Så det her rådne bord, der laver vi sgu lidt. Der hygger vi lige med det trang, ja. Ja, det gør vi. Ja. Og så er det ned til hotellet bagefter. Jeps. Srap. Hvad fik I at spise i dag? Ingenting. Okay. Okay. Ej, jeg har først fået to burger for mig. Burger King, ja. Ja. Burger? Øj, der kan du afsløre dig. Så er der altså frysetørret mad. Det smager okay. Og jo varmt. Min, den nærmer sådan en sup. Er det? Mm, meget frøderen. Jeg kunne godt lige bruge lidt salt, det skulle jeg have taget med. Kree har stadig task på. Åh, oh, det er sådan en ordentlig backpack også. Og så skal vi sgu sove, du. Mener du det? Ej, jeg er træt. Klokken er 10. Jeg går i seng klokken 9 nu, ikke? Gør du? Det er begyndt at gøre. Du er så hard. Men så står jeg jo tidligt op. Og nå på dagen. Op og træne. Ikke? Okay. Mornings. Muffin. Har du sovet godt? Ja. Det er godt. Jeg vågnede 3 gange i nat, hvor du snorkede lige vildt. Nej. Men det, jeg har sagt, om på siden med mig. Du gjorde det, altså vi vækker dig. Nej, du gjorde ikke. Jo. Jeg kan ikke huske det. Jamen, du lagde om på siden. Okay. Nu er vi kommet ud til knallerne igen. Vi har jo vores liggeunderlag og sovepose spændt fast på knallerne. Så nu har vi lige brugt lidt tid på at pakke det ind i plastikposer. Jeg har fået regnslag på her. Jeg har fået regntøj på. Så jeg har pakket rimelig godt ind. Christian, han har sgu ikke lige... Jeg tænkte over, at jeg skulle have noget regntøj med, jo. Okay. What's up, Mr. Rain? Hvad? Det er dig, der er Mr. Rain. I'm Mr. Anti-Rain. Ja, jeg finder Mr. Dry. Ja. Først hug it out. I nye tiger, du. Hvad så? Jamen jeg prøver at se. Det er to forskellige farver, du. Satan. Ja. Altså jeg har våde sko. Ja, det er vel det eneste. Og det synes jeg er rimeligt. Ja, jeg har også våde sko, kan jeg så fortælle dig. Det lækker ved din burger. Så sidder vi på Augustenborg i deres have. Ja.
Og vi, altså, vi sidder lige lidt i tørvejr. Det er pisse hyggeligt, faktisk. Det er faktisk et fint sted her. Vi kan lige nå at sidde her under Aperol Spritz. parasolen. Og så får jeg altså lige en burger. Christian får et stjerneskud. Yeah. Og så... lidt varm. Men god. Når vi har spist, så skal vi altså videre til Tønder. Og så til Visby, hvor vi regner med at skal sove. Jeg elsker at rejse her. I nat. Der er bare lige 90 km. En lille demo her. Kan vi lige få en lille anmeldelse? Og varm. God. Mhm. Mhm. Frisk paneret. God smag. Det er godt. 10-4, det regner, vi skal videre. Lykkes det efter, jeg tror vi har kørt 150-160 km i dag. Ja. Klokken er 9 om aftenen. Vi er kommet frem til det her shelter, der ligger i Visby, som er, så vidt jeg ved, en lille by, som ligger 13 km fra Tønder. Og vi er i noget, der hedder Pastor Møllers Have, som er en afdød præst, der skulle være begravet her i haven, hvor vi skal sove. Og så er der så lavet sådan en shelterplads her, hvor det shelter derovre er opkaldt efter præsten. Og vi har sgu også bestilt noget brænde, som vi lige fik med. Vi betalte lidt for at sove her, vi har også betalt for brænden, så blev det leveret her. Men altså, shelteren derovre, den er opkaldt efter præsten, som skulle ligge begravet her med sin hustru. Nu skal vi lave noget mad. Vi skal lave mad på Tranke i dag. Altså, jeg tror faktisk, vi kører samme menu, som vi gjorde det første år, da vi... var ude på Helnæs, der lavede vi også bøffer på Trangia og kartoffelsalat. Jo, ja, det er rigtigt. Det er sgu det menu, jeg er blevet i dag. Sindssygt. Det er Remas gode kartoffelsalat. Det skulle være nemt. Så har vi jo lige toppet den i år med nogle pølser også. Og så har vi nogle kalvehøjrebsbøffer med steakpeber. Ja, det var lige det. Det var lige, ui, sand, det, var det eneste, der var marineret, som der var der. Og så har vi også købt noget smør med hvidløg og ramsløg. Bare lige for, at det får et eller andet smag. Så er der altså serveret. Mangler lidt nogle farver på tallerkenen, ikke? Men altså. Mm. Åh, lækkert. Mm. Lidt sejt kød. Fint nok. Mr. Meat. Jeg er lige ved at gøre dig sengeklar. Ja, jeg tænker lige, at vi skal prøve at teste den her, jo. Du sover herovre, så sover jeg her. Jeg har jo taget mygnet og det hele. Det skal lige strammes ud. Se nu her. Og der går planter op igennem gulvet. Nu har vi alt vores stuff her. Så ligger vi her. Jeps. Hold kæft, ja. Altså, jeg ligger sgu meget godt her. Under nettet. Det er derfor, det er alt sløret. Nå. Det er sådan brusløret. Jeg prøver. Lige om lidt, når jeg ligger til... Okay, nu gør jeg sådan her. Vi har kørt 150 km i dag. Det var sgu en lang dag på kværnen. Ja, det var meget fedt. Det var fedt. Nu skal vi hvile, og så har vi sidste dag i morgen. Hvor langt skal vi køre i morgen egentlig? Jeg ved, jeg har ikke tjekket nu. Jeg tør ikke at tjekke. Nej, det er rigtigt. Vi venter. Jeg giver lige en update, når vi vågner om lidt. Ja. Det er jo lige om lidt for dem. Det er rigtigt. Det er faktisk nu. Min far, han er kommet jo. Ja, jeg skulle til at sige, at vi har fået gæster. Ja, for han kommer lige for at fikse udstødningen. Øj, man skal lige vågne. Klokken er 7:30, og vi vågnede for... ikke 5 minutter siden. Jeg vågnede egentlig ved, at jeg fik krampe. Og så satte jeg mig op. Fik myggenettet i helt hårdt. Og så stod Bent lige pludselig og kiggede på os. Fordi han var kommet. Han har lige været her nogle minutter. Og havde allerede stået og kigget på knallerne.
I går 7 km inden at vi var fremme her ved shelteret, der opdagede vi nemlig, at der var endnu flere møtrikker, der var røget løs fra Christians udstødning. På trods af, at vi jo ellers havde sat nye på osv. Så det bliver lige kigget på nu, så vi kan fortsætte turen i dag. Virkelig sørger Bent, at han lige er kommet for at hjælpe. Der er sgu potatoes, det er jo. Det er der sgu lige om lidt, der. Ui, shit, jeg har fået meget vand i min. Det var der også min. Du har gang i. Så klokken skulle blive 9 om morgenen. Så nu tager vi afsted. Planen er, at vi kører til Rømø. Måske spiser en lille is. Det kan være, det bliver Ribe, det ved jeg ikke. Men Rømø, Ribe, Holsted. Det hedder dagens, eller turens sidste etape. Nu ser vi gang i de her kværns. Det kunne vi. Vi skulle lige stoppe af politiet. Han skulle lige se nogle forsikringspapirer. Han var super flink. Der var ikke noget der. Så der var styr på det. Heldigvis vi fik lov til at køre fint videre. Ja ja. Sådan er det. Han skulle bare sige, han kunne se at det var 2 F-sætter. Det var fint. Ja ja, han sagde også, de var fandme fint. Det var nogle gode eksemplarer. Ja, sagde han. Så er vi sgu på Rømø, du. Ja. Vi er nede på, hvad hedder den, Bilstranden. Hvor man jo kan køre med bil og knaller og cykel og så videre. Ja. Og nogle kæmpe drager i luften derovre. Det er der altid her. Og dragons. Jeg tænker, vi skal have en lille is eller et eller andet. Jeg tror ikke, man kan få det. Det gør man til gengæld derinde. Jeg så, der var Rømø, ja. Bolcheri og ismejeri. Ja, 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 ja. Altså, hvis det her ikke er en is, så ved jeg sat med, hvad det er. De bager selv vaflerne. Det laver også lige. Jamen, jeg er sundt på din nu. Er du? Helt vildt. Du sidder der med din suttede soft ice. Fuck, det er god is. Er vaflen god? Hold da kæft, mand. Okay. Det ved jeg til næste gang. Nu skal jeg sgu have sådan en der. Vi er rigtig i sommerlandet, vi er kommet til. Ja, for helvede. Så er vi sgu i Ribe. Det er Ribe tydeligt at se med den her. Og kæft, der er domkirken her, hva'? Altså, nu er klokken 1, og ja. Det her det er jo faktisk sidste stop inden af hele årets knallertur er slut. Så jeg tænker, vi skal lige have en god frokost. Vi skal fejre det. Måske med en lille bajer. Ja, det kan vi godt. Det kunne godt være. Ja. Altså, det er jo meget det tema, vi kører. Det er, at vi kører, så spiser vi, så kører vi, så spiser vi. Ja. Og så sover vi, og så kører vi, og så. Det er det, vi gør. Men prøv at tænke på, at efter den her tur, så har vi fandme været hele... Hele Sønderjylland rundt. Ja, vi kan nok, jo. Ja, kraftedeme kører mange kilometer. Ja. Prøv lige at se den her madrot. Det er sat med en kartoffelmad, der vinder. Ja, det er godt nok nøv, der. Den er jeg helt misundelig på. Sætter maven i gang, du. På den gode måde. Jeg har været i Ribe en gang før. I, jeg tror, det var sommeren 2018. Det må det have været, da jeg lavede det store. Nej, hvad hed den? Brohave og Harding på tur, som var et program mig og Kasper Harding, vi havde på DR Ultra. Det var det første, det første program, jeg lavede, hvor jeg sådan var vært, hvis man kan sige det på den måde. Jeg var med. Du deltog. Du var gæst. Du var gæst i showet. Jeg var gæst. Det var en god sommer. Ja, det var det. Prøvede. Så er vi sgu hjemme. Ned til kuldeskuer. Øj. Åh, shit. Så. Vi er
tilbage i Holsted, hvor det hele det startede. Ja, for sandt. Lige her. Lige her. For 380 km siden, rundt regnet. Det har været en virkelig, virkelig dejlig tur, men jeg kan også godt mærke, jeg skal et sæt på en knallert igen. Ah, vi skal lige have en pause. Før næste år. Ja, skal vi tage endnu en tur næste år? Ja, selvfølgelig. Så er det fjerde år næste år. Jeg ved godt, hvor vi skal hen. Hvor skal vi hen? Men det ved jeg ikke. Det kan være, at folk gerne vil skrive ned i comments. Det kan være, I har et bud på det. Ja. Skriv det ned i kommentarfeltet. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Husk at gå ind og tjekke Christians kanal ud. Han har også lavet en video for turen. Tak for det. Rick? Det er meget sødt, Anna. Vi ses.